fanden? Ikke flere øl til dig, de er solgt. Jeg har lagt den, mate. Mate. Hvad? Mate, se. Mate. Jeg har lagt den til. Hvad der? Ja. You are three professionals. Slap af! Du holder en nøgle. Så kan du sådan gøre. Jeg var sådan noget lus. Jeg mener, hej Lukas. Jeg kommer til at savne dig. Nej. Jamen det er jo også bare lækkert, da jeg dør. Jeg fik det på video. Hvorfor er det altid mig? Det var mig, der stod og ringede på klokken, og så der er ikke klar. Jeg synes, det er fandme ikke sødt. Mate? Altså, hvis der skal være content, så skal jeg fandme vise content. Hvad vælger du? Stort ikke. Det finder du ud af. Og vi fik den gratis. Jeg skal komme content. Mate? Ja? Hvad så? Hvad mener du med content? Jeg skal give alle de her, der kommer til at se den, til at have det sjovt. Bare vent. Hvis du tænker dig godt om, så ved du, hvad jeg har købt. Fuck. Ja. Jeg skal nok gøre det. Jeg skal fandme lige. Er du klar, Mathias? Yes. Sikker? Kig på mig. Hej. Det var godt. Den kommer! Ja. Nej, fuck! Hvad sætter du mig ind i? Yes. Yes, yes. Yes, yes. Ja, ja. Hvad er det for et gift, jeg får? Syrter! Hvorfor er den på det forkerte gear? Der er ikke noget med at trykke på den, fordi jeg dør det her. Gå styr, styr dig! Jeg vil ikke køre. Ja, ja, ja! Jeg vil ud! Jeg vil ud! Jeg vil ud! Slap det pis.
ikke slukke det. Kom, jeg væk, jeg skal væk. Det er sgu ikke på den. Jeg skal også prøve med. Kom, lad os gå ind. Ja. Nej, jeg skal ikke. Jeg har ikke liv. Jeg skal nok kigge på. Mathias. Nej. Hvad? Det er en af, vi skal ind til det. Kigger op, ja. Kør mig ikke noget. Mathias! For helvede da! Altså, hvad er det for noget? Jeg har ikke købt den! Men jeg har ikke købt mere. Nu er det nu. Fuck, hvor meget jeg kan se. Jeg får du skrællet på noget? Fejl ikke det. Hej Mathias. You my friend now. Kom med. You're my friend now. Øl! Jeg er klar, Mathias. Jeg er klar at sidde. Der er et monster med videre, der var et monster med videre, der var et monster med videre. Ja, nej, jeg tør ikke. Jeg tør ikke. Jeg tør ikke. Jeg tør ikke, jeg vil ikke. Nej, jeg vil ikke. Jeg tør ikke det der, Jeg så de der videre ind, det tør jeg ikke. Nej. Nej. Jeg skal væk. Nej, gå væk. Ej. Fuck, gå af med jer. Jeg gider ikke at gå væk. Når jeg ser de der videre, så skal jeg fandme ikke være alene. Så bare nope. Nå, hvor mange penge har vi? Det der, jeg fik en bil mere. Nej, så vælger du at flyve. Jeg tager den her med. Kommer med nu. Nej, min ven! My friend! My only friend is leaving me. Hvad, Mathias? Ja, okay. Den der bil der. Ej, Mathias. Altså, så jeg kigger lige tilbage, jeg hører bare, den falder ned et eller andet sted, så tænker jeg, nej, vender jeg mig om. Mathias. Jeg køber en til. Jeg er ikke råd, fordi du døde. Hvem med? Du valgte et øl over mit lig. Hvad siger du? Var det dig, der valgte øl over mit lig? Ja. Jeg fandt fandme øl. Altså, øl er bare godt.
Slim Shady. Hvad? Hvor du gør min øl! Min øl! Jeg ved ikke engang selv, hvor jeg gør det. Jeg håber, at slap jeg på luften. Nej, hvor min øl! Øl! Du kan give mig min øl! Optager du stadig? Få den der big. Ja, optager du stadig? Mathias! Chok! Optager du stadig? Ja, jeg optager. Nej. Kom, lad os finde den der det nye monster, den der fugl. Nej, ikke luk døren for helvede. Længere ude. Længere ude! Nej, for fanden. Så gå ind og lukke den for helvede. Tak. Altså. Nu vil der komme en kæmper, den går efter dig. Ja. Jeg håber, Altså. den går efter dig. Ja, det gør den alligevel, fordi... Jeg vil have den... Jeg kan se den, jeg kan se den, jeg kan se den! Fugl! Fugl! Husk din øl. Hvorfor står du så lang afstand? Nå, du skal have et klip på, at jeg bliver fucking... Nej, ikke godt. Du skal have et klip på, at jeg bliver dræbt af den der. Chef. Ej, vi er begge to. Nej, først mig, og så dig. Jeg går ind og tager en sæk. Fucking ser spændende ud. Smash. Åh! Væk. Jeg tror ikke, den kunne lide det. Jeg tror ikke, vi må tage den sæk. Eller har jeg ikke optaget hele tiden? Lukas? Ja. Jeg har optaget hele tiden. Har du det? Nice. Skal vi se? Sådan. Skal vi se det? Skal vi? Ja. Kom.